Vi er ret meget ude at spille, og så til efteråret, så går vi i gang. Så har vi lovet hinanden, så går vi i gang med nye ting. Det er svært at lave forud, når det er rockmusik, synes jeg. Så man, det er noget, der bliver lavet frisk på stedet. Det er lidt ligesom smør og mælk. Det er bedst, når det er lavet friskt. Så derfor så kan man ikke rigtig gå på den måde. Og så det er bedst at gå i gang, når man mødes. Faktisk har jeg spillet hele pladen nu. Og det er faktisk ikke, vi har. Det er en plade. Nej, vi måske. Åh, god. Det er en plade, der handler om 24 timer. I dybet er det øjeblik på eftermiddagen, hvor man begynder at knappe møl op sammen med vennerne nede på Sønder Boulevard på Vesterbro. Og det er ikke nødvendigvis, at det lyder selvfølgelig meget hyggeligt, men det er ikke nødvendigvis nogen speciel happy-go-lucky plade, kan man ikke sige. Nej. Men det er det, og vi er upassende glade for resultatet. Ja.